Jeg skal snart shave, så er det. Ja, du skulle da være for hård på brystet, eller muligt. Jamen, jeg er stadig 25, altså. Ja. Det har virkelig bare splittet ned. Det er ikke nemmere at komme ned til. Nej, men det er heller ikke noget med, om det er nemt at komme ned. Nej. Du kan godt lide at sidde deroppe alene.